Jeg vil aldrig glemme låsen af gardinerne og beskeden du skrev med kridt nær Harnes mødested og endernes sø. Da du viste mig lyset, rystende lykkelige hænder og varm sne, rejste jeg ud i kongeriget og fortalte tronen af din. Gennem radioen fortalte du hvem du er. Jeg vidste ikke hvem jeg var, så jeg troede jeg var dig. Du viste mig helvede eksisterer, jeg brændte himlens grej. Jeg kastede med perler. Menneskene kiggede undrende på dem, linkede mig fast og fodrede mig med piller. Jeg vidste nu, de var vilde med lort, så jeg sked taktisk. De slap mig fri, gav mig et bad af rent tøj. Jeg lukkede øjnene og kiggede på flyvende farver, lys og mørke. Efter noget tid faldt jeg i søvn. Da jeg vågnede, var jeg stadig drømmende. Du viste mig løverne i fjernsynet, og fuglen kom. Jeg sagde, den var smuk, selvom den godt vidste det. Den sagde, den var en vadefugl i uniform, der studerede mennesker, selvom jeg godt vidste det. Vi så på malerierne, snakkede om klaveret og dig. Den vogtede mig om natten, og da vi havde set og hørt, hvad vi skulle, tog jeg videre. Jeg så den øverst på trappen baske vinkende med sine vinger. Nu fortæller du mig, mens jeg skriver, du synes, jeg er fantastisk, som jeg er gennem min telefon. Lige siden dine fodskridt aktiverede mit alarmsystems ørneklør, har min kærlighedsfjer gispet efter hjertefyldte ord. Menneskene spurgte aldrig, hvorfor jeg ikke spiser desserter. Der er plads til mere, når kaloriebomberne springer uden dem. Jeg tager sjældent kontakt, fordi hvis jeg bliver fyldt med vand og gisper videre, vil min kærlighedsfjer flyve fra mig, og ordene drukne.